Torki, prøv at kigge ind til højre. Prøv at kigge ind til højre. Ind i busstopstedet. Prøv at kigge på busstopstedets skiltet. Nej, jeg er flot. Nej, jeg er flot. Det er fantastisk flot. Det var sig. Det er flot. Det var sig. Det er flot. Skal vi lige over have et billede sammen med det?